Meditationen relationer. Jeg beder dig om at sætte dig eller lægge dig godt til rette. Mærk, hvordan underlaget støtter dig og hjælper dig med at slappe af og give slip på dagens strabadser. Tænk nu på en relation, du ønsker skal blive bedre. Det kan være en relation til dig selv eller til en anden person. Læg mærke til, hvilke områder du gerne vil forbedre. Og spørg nu dit ubevidste jeg. Hvad skal der til for, at denne relation kan blive bedre? Uanset hvilket svar der kommer til dig, så tag imod dem med kærlighed og stolthed. Husk på, det at tilgive er en gave, både til dig selv og til andre. Giv nu slip på det, der tynger, for du fortjener det bedste. Forestil dig nu, at relationen allerede er blevet bedre, både til dig selv og til andre. Mærk, hvordan kærligheden, samhørigheden spreder sig i dit system. Fornem glæden og lettelsen ved at have en dyb og nærende forbindelse til dig selv og dem omkring dig. Lad nu denne følelse fylde dit hjerte, så du altid kan kalde den tilbage. Når en relation føles udfordrende, så skal du vide, at du har evnen til at genskabe harmonien, både med andre og med dig selv indeni. Du fortjener et liv i ro, kærlighed og balance. Når du er klar, kan du langsomt begynde at vende tilbage til nuet og åbne dine øjne.